Diablo live, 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 live. I Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Havnens dag i Bagenkop handler ikke kun om havnen, men faktisk også en hel del om stranden, den her skønne badestrand, der ligger lige ved siden af havnen. Og Anders Kaj Gormsen, for Magleby Fri Efterskole, der er det her jo også et ret attraktivt sted. Ja, det er det. Vi bruger det både i vores undervisning og i fritiden, og vi bruger det til vores efterskoleelever, til valgfag, til SOP, til kajak, til dykning. Vi bruger også til vores friskoleelever til undervisningstiden. Altså når de har idræt for eksempel, så har vi blandt andet brugt Ulrik til at have noget stand-up paddle i idræt. Så det gør vi, ja. Bruger det hele tiden. Og nu er I så også med i dag. Hvad er det, der sker lige nu omkring os? Ja, men altså lige nu, der er vi her. Jeg er her primært, fordi jeg skal sejle smakkejolle. Vi er i gang med at oprette en linje over på Øhavets smakkecenter over på Strynø. Og det gør vi så lidt reklame for med, at vi har nogle smakkejoller med. Så man kan prøve at komme ud og sejle i og se, hvad det er for noget. Og Ulrik Pihl, for dig og for Shores Langeland, der er det her jo også en fantastisk dag til at vise, hvad det er, I går og arbejder med. Hvad er det, at I har tænkt af tanker og udrettet her på stranden? Jamen i dag der handler det om, at vi dels har det samarbejde med at have smakkerhjorter hernede, men også i samarbejde med DGI, at vi har en Ocean Rescue Camp. Sådan en lille smagsprøve på det. De to camps, vi kører i sommer. Vi kører en her i Bagenkop i uge 29, og en på Emmerbøl Strandcamping også i uge 29. Og så er der, kajakbæksen fra Rudkøbing er hernede også og demonstrerer deres kajakker og fiskekajakker osv. Så for os er det jo en fantastisk mulighed for dels at få involveret nogle af de lokale frivillige foreninger, men også at Shores kommer ud og viser flaget og det, som vi skal netop skabe et netværk og et samarbejde mellem de forskellige klubber og foreninger. Og noget af det, man fornemmer, det er jo, at der er rigtig mange gode kræfter samlet om at få ting til at ske omkring Bagenkop. Det er det her jo også et godt eksempel på. Ja, det er det. Så det er jo fantastisk at se, at der er så mange som klubber og foreninger, som kommer ned og deltager i havnens dag, både her på stranden, men også over på havnepladsen. Og det, man kan begynde at se nu her, det er jo også, at deltagerne, som måske har været med til nogle af de aktiviteter, der er over på havnepladsen, de stille og roligt begynder at trække ned og se, hvad der er, der sker på stranden. Så det er jo fantastisk. Og mens der er gang i aktiviteterne her, så kan man sige, at det er jo heller ikke svært at få gang i den, når det er en dejlig sommerdag, som vi har i dag. Men når man har en efterskole, som din er i gang hele året, så handler det vel også om at være med til at sætte Bagenkop på landkortet og trække elever til udefra? Ja, selvfølgelig gør det det. Det er jo også en mulighed for at vise, at vi er her, og at man kan rigtig mange ting på vores efterskole. Vi er jo en særlig efterskole med fokus på ordblinde elever, og dem skal vi jo have fat i. Vi skal vise, at vi er her. Og det er jo også noget, vi gør sådan en dag som i dag. Og der kan man sige, at det, der foregår her, det er i hvert fald et meget godt billede på. Det er noget, der ligger lidt langt væk fra den der skolebænk, der måske netop for dem kan være lidt vanskeligere at have lyst til at sætte sig ved. Ja, det er det. Og det her med at skabe mening i, hvad det er, man laver. At man ligesom kan se, hov, når jeg skal lære at binde det her knop, fordi ellers kan jeg ikke binde jollen fast. Eller jeg skal lære at svømme, for ellers får jeg ikke lov til at komme ud og sejle den her kajak osv. Altså det giver rigtig god mening. Det giver også mening at lære matematik, når man skal lære at navigere, for ellers kan vi sgu ikke finde vej hjem. Så der er sådan nogle helt, helt basale ting, der giver mening, hvis vi inddrager sådan noget som de her vandsportsaktiviteter. Så i virkeligheden, det der for os andre kan virke så selvfølgeligt, det er det, I rent faktisk gør selvfølgeligt ved at koble aktiviteter, som det vi ser her på? Ja, det er det. Det er helt, altså helt basalt, så handler det om at skabe mening, så man ved, hvorfor skal jeg lære det her, som jeg har prøvet at lære i 10 år, uden at det lykkedes. Hvordan kommer jeg videre med det? Og det viser vi dem så. Og dem, der har lyst til at kaste sig ud i shortsaktiviteterne her, hvor nemt er det at lære? For jeg vil da sige, jeg kunne da godt gå ind og blive en lille smule bange. Nå, men det behøver du ikke at gøre. Slet ikke i dag, kan man sige, for der har vi jo også DGI med, som har livredder og kystlivredder og instruktøruddannet i forhold til havsvømning osv. Der er selvfølgelig nogle af aktiviteterne, som er svære at lære, men det er også der, at netop det samarbejde, vi har med de lokale klubber og foreninger, at de kommer ind i billedet, fordi at vi gerne vil være med til dels at uddanne nogle flere instruktører, som så er med til at uddanne nogle af vores børn og unge i vandsportsaktiviteter. Så det er sådan set bare en opfordring til at kaste sig ud i bølgen og være med til nogle af vores aktiviteter. Og om det så er det, vi skal gøre nu, eller jeg skal gøre nu,